Journal nummer 3. Karakteristikker. Til forsøget skal vi bruge en spændingskilde, også kaldt strømforsyning, 5 ledninger, og så er der komponenterne, en glødetråd, 2 resistorer og en blyantstift af grafit. Til måling af strøm og spænding bruger vi 2 multimetre. Det ene indstilles til at bruges som amperemeter, og det andet som voltmeter. Før vi går i gang med forsøget, så stiller vi strømknappen på max på strømforsyningen og spændingsknappen på min. Det eneste vi ændrer i hele forsøget, det er spændingsfaldet, som vi justerer på spændingsknappen. Vi skal nu til at forbinde kredsløbet. Vi starter med at lave en serieforbindelse af amperemeteret og glødetråden med spændingskilden. Vi fører en ledning fra plusknappen til 10 ampere indgangen på amperemeteret, og derfra videre fra indgangen på amperemeteret og til glødetråden. Og så til sidst fra glødetråden og til spændingskilden igen. Dernæst så parallelt forbinder vi voltmeteret hen over pæren. Så her bruger vi højre side, hvor der står volt blandt andet, og til den ene indgang, og så porten, som altid bruges til den anden indgang. Nu tænder vi så for spændingskilden, og vi skal jo stille amperemeter til at måle stærk strøm, det vil sige skiven skal pege på 10 ampere indgangen her. Og på voltmeter så skal skiven pege på volt. Så går forsøget altså ud på at regulere spændingsfaldet over pæren, aflæse spændingsfaldet her, og sammenhørende værdi af det og strømstyrken her. Man noterer værdierne af strøm og spænding. Dernæst så skruer vi op for spændingsfaldet igen. Aflæser den nye værdi af spændingsfaldet og strømstyrken. Vi bliver ved med at øge spændingsfaldet, indtil vi har fået sådan cirka 8-9 punkter. Som I måske kunne høre, så begyndte spændingskilden at brumme lidt. Det gør ikke noget. I delforsøg nummer 2, så udskifter vi glødetråden med en resistor. Den første af de 2 resistorer, vi måler på, har den kendte resistans på 150 ohm. Det er den værdi, som I også skal prøve at genskabe i forsøget. På grund af, at resistoren har væsentligt højere resistans end glødetråden fra første forsøg, så betyder det, at strømstyrken er ret lille. Det betyder så, at det er hensigtsmæssigt at måle eller skifte over fra stærkstrømsindgangen til svagstrøms, så vi får flere betydende cifre med. Så vi flytter ledningen fra 10 ampere til milliampere indgangen, og samtidig så drejer vi skiven fra 10 ampere til 400 milliampere indgangen. Resten af forsøget forløber præcis på samme måde som i delforsøg nummer 1. Så udskifter vi resistoren med en resistor med ukendt værdi. I delforsøg nummer 3, så udskifter vi resistoren med blyantstiften, som er lavet af grafit. Grafit er en nogenlunde god elektrisk leder, og det betyder i det her tilfælde, at strømstyrken er større end ved resistoren. Vi går derfor tilbage fra svagstrøms til stærkstrømsindgangen og flytter ledningen herfra og dertil. Så laver vi ellers en serie målinger med strøm og spænding, ligesom i de andre forsøg. Man skal være opmærksom på, at efterhånden som strømstyrken stiger igennem blyantstiften, så bliver den varm, så pas på jeres fingre.